Jamen, det er meget, meget farlige vand, jeg har herhenne. Det ved jeg godt. Åh ja, det der, det kunne jeg godt have forventet. Hey folkens, hvad så der? Lasse Vestergaard her. I dag, der sidder jeg simpelthen sammen med selveste Lucky, som den her video her skal handle omkring. Jamen, det, jeg har ikke flere godbidder. Det er løgn, jeg har faktisk flere. Jeg har nemlig gerne ville have en hundevalp i, du ved, hvor lang tid. Nej. Værsgo. Det var godt. Og derfor er jeg simpelthen endt med den her søde basse her. I dag, når den her video her den kommer ud, så er han snart 17 uger gammel allerede. Så han er allerede blevet en lille smule større i forhold til, da der var, at jeg fik ham forhåbentlig. Der er nogle billeder her på skærmen. Men det var først lige her, den anden dag, at der var, jeg synes, at det var på tide, at jeg skulle introducere ham til vandslangen for første gang. Jeg vil gerne have lov til at dokumentere Lockys førstehåndsindtryk med vandslangen. Ej, den er spændende. Den er spændende. Hvordan går den det? Og nu er den væk. Jeg tror, han er sådan en vandhund. Sådan en, der godt kan lide vand. Bare lige, du ved, sådan fra mit umiddelbare indtryk. Jeg vil bare gerne have lov til at rense fliserne. Men han insisterer på, at det her, det er et legetøj, som man skal blive ved med. Nej, det er Lucky for helvede. Jeg tror ikke, jeg havde forberedt mig på, hvor beskidt det ville blive. Hvad havde du at sige til dit forsvar? Ja, godt ord igen. Det var godt. Så den her lille skid her, han er blevet ekstremt beskidt, for at sige det mildt. Og derfor tænkte jeg, at nu når der var, at jeg alligevel skulle introducere min hundevalp, at der var, at jeg kunne prøve at dokumentere hans allerførste bad. Og jeg har ingen idé omkring, hvordan det kommer til at gå. Lucky, vil du gerne have lov til at sige noget til seerne? Okay. Jeg er rimelig sikker på, at det der var, at han prøvede at fortælle, det var, at man skulle like den her video her, hvis der man gerne vil se flere collaborations med Lucky. Ja, men mine hænder er ikke udbyder. Okay. Apropos lille skid, så her i går, der var jeg overbevist omkring, at det var, at han havde lagt en lille brun overraskelse til mig ude i køkkenet. Og det undrer mig rigtig, rigtig meget, fordi det var, at jeg tænkte, jamen, han er blevet stueren. Han kan godt finde ud af at gå ud i haven og gøre det, som der han skal, så hvorfor fanden er han lige pludselig begyndt på det igen? Nå, men det nåede jeg ikke at tænke videre over, fordi men der måtte jo være en eller anden god forklaring på det. Men jeg tænkte, hvad pokker, ved du hvad, så fandt jeg en pøllepose frem, og så gjorde jeg mig klar til at samle den op. Og så prøv at forestille jer mit chok, da lorten den lige pludselig begyndte at bevæge sig. Ja. Nu prøver vi lige at kigge på det samme billede igen. Og så prøver jeg at gøre lidt bedre kvalitet. Bare lige lidt bedre kvalitet. Det var ikke en brun overraskelse. Det var en frø eller en tusse. Så det er heldigvis ikke fordi, at der er et Lockys magiske mave at kunne finde ud af at lave levende lorte eller noget som helst andet. Det er bare Lasse, der skal huske at gå med sine briller. Men jeg tænker, at der skal have kameraet ud på badeværelset, og at jeg lige skal sætte en trådløs mikrofon på. Så nu klapper jeg mine hænder, og så er alt det fikset. Nu er vi simpelthen herude, og nu bliver det spændende at se, hvor godt det her det kommer til at gå. Og så lad os se, om vi kan placere den lille baby hernede. So far, so good. Nu skal vi gøre det til en rigtig god oplevelse, så derfor får du løbende nogle godbidder, fordi du er så dygtig. Ja. Og prøv at se, du kan også få en lille badeand og så videre. Den kan lige stille her. Nej, den skal du ikke lige spise. Den skal du ikke lige spise. Den her må du spise. Ja da. Og så prøv at forestille dig, at det her, det også er haveslangen. Bortset fra, den skal du heller ikke prøve at spise. Ned. Nej. Det går allerede super godt. Og prøv at se, nu prøver vi lige at gøre noget farligt og tænde bare lige så stille for vandet. So far, so good. Er det lidt farligt? Ja, giv far nogle kys, så er det lidt mindre farligt. Nu den ene hånd giver ham lidt godbidder, og den anden hånd sørger for... Nej. Den ene hånd sørger for at give godbidder, og den anden hånd introducerer lige så stille vandet til ham. Vi kan godt give hånd, men ikke lige nu, min gode herre. Jamen den er lidt spændende. Ja, den er lidt spændende, ja. Og så får man også godbidder, ja, så er det slet ikke så slemt. Og jeg skal måske nævne, at jeg tror ikke, at jeg særlig ofte skal have ham her i bad. Men at det er en god idé at få introduceret valpen til det, imens den stadigvæk er ung. Fordi han er lidt lettere at håndtere lige nu, imens han vejer 20 kilo, i stedet for senere, når han vejer 40. Ja, du kunne bedre lide det, da det var haveslange, ikke? Ja, også mig. Ja, du lugter lidt af våd hund her nu. Har du noget at sige til kameraet? Ja, forståeligt. Ja, du er så dygtig. Ja,
Se, så er det slet ikke så slemt, når der er lidt godbidder på højkant. Jeg synes faktisk lige nu, der klarer han det overraskende godt. Jeg glæder mig bare lige lidt til at se, hvad der er, der kommer til at ske, når vi skal have noget shampoo på ham. Eller hvad du må lige med, Alex? Omrystes før brug. Ja. Ja, hvad er det for noget? Bland shampoo med lidt vand i en beholder. Må jeg godt lige låne noget vand her? Mange tak for det her. Fordel blandingen omhyggeligt i pelsen. Masser grundigt og lad shampooen virke et par minutter. Og derefter skal vi skulle. Ja. Skulle grundigt igennem. Okay? Så hvis du lige får nogle godbidder her med den ene hånd. Shampoo-blanding her med den anden. Yeah. Det er da dejligt. Ja. Åh, nej. Det er alle tidspunkt, du skal op, så det er ikke nu. Åh, ja. Her. Er far lige urimelig bare. Ja. Ja, men så tænk på det her næste gang, at der du leger lidt for vildt ude i haven, ikke? Så prøv at se, det var alt shampooen. Nu skal vi bare lige massere den ind i dig. Jamen, du er så dygtig, Lucky. Det var godt. Så begynder du efterhånden at være godt marineret, min gode herre. Og nu ved jeg ikke, om I kan se det her vand her, der er nede i bunden af badekarret. Men det er ret beskidt. Så nu kommer det næste sjove skridt, hvor det er, vi skal prøve at tænde for vandet igen. Nej, det er okay. Det var du ikke så glad for. Du kunne bedre lige at blive med siddende med shampooen, hva'? Jamen, det er det meget, meget farlige vand, jeg har herhen. Det ved jeg godt. Åh ja, det der, det kunne jeg godt have forventet. Sådan der, flotte fyr. Det var godt. Dygtigt. Nu tænker vi ikke bare, åh gud, hvad er det, jeg har rodet mig selv ud i? Nej. Jeg tror ikke, kameraet fangede det, men ja, rystede han sig lige over det hele. Jamen, Lucky, jeg er frygtelig ked af at sige det, men vi er desværre ikke færdige helt endnu. Så det var godt. Dygtig. Ja, nu vil du gerne over i hjørnet. Okay, så sidder du her. Lige for at jeg ender med at få brug for et bad bagefter det her, det ved du godt, ikke? Så er det dig, der kan få lov til at vaske mig. Ja, så er vi faktisk så småt færdige, min gode firebenet ven. Ja, nu fik jeg i hvert fald også lidt vand på mig. Så gør vi sådan der. Ja, det klarer du helt fint selv, kan jeg mærke. Jamen, så giver du også nogle få kysser sådan lidt af hver. Det var da rart. Ved du godt, hvor gode drenge de får? Ja. De får lige en godbid eller to. Så se, du måske godt få tre, sagde manden. Hvor er du dygtig. Hvor bliver du fin, ja. Altså lige umiddelbart, der synes jeg faktisk, at det var, at han klarede det overraskende godt, hvis jeg selv skulle sige det. Mange tak for det, skat. Ja, det var godt. Så vasker jeg lige din bot. Ja. Tak for det. Prøv at se, hvor godt humør han lige pludselig er. Det var godt. Yeah. Ja, men jeg får også lige lidt kys, ja. Men jeg skal jo også vaskes. Jamen, hvem har brug for et håndklæde, når det er, at man har Lasses bukser og trøje? Det har du fuldstændig ret i, Lucky. Altså. Nå, det var godt. Var det virkelig så slemt? Nej, vel? Det var faktisk helt okay. Ja, det var. Så får du lige en sidste godbid, du. Og så skal vi altså tilbage til studiet. Here we go. Det var da ikke så slemt, var det vel? Jeg tror bare ikke lige, at det var, at jeg havde overvejet det faktum, hvor meget der ville begynde at lugte af våd hund, og hvor mange løse hundehår, der ville være over det hele. Har du noget der, du gerne vil sige til publikum her nu? Hvad med noget hunde-ASMR? Ja. Ja. Spændende. Det, som Lucky han lige sagde, det var faktisk det samme, der var, at jeg skulle til at foreslå. Og det var, at jeg havde tænkt mig i fremtiden at lave nogle flere videoer med ham. Blandt andet en, hvor det er, at jeg prøver at lave skjult kamera på ham. Og måske en anden video, hvor det er, at jeg prøver at lave gemmeleje sammen med ham. Fordi en gang imellem, der er han rigtig, rigtig god til at finde mig. Specielt hvis det er, at der er godbidder involveret. Og så er der andre gange, hvor at jeg undrer mig over, hvor hurtigt han rent faktisk ville kunne finde mig. Hvis jeg for eksempel gemmer mig under sengen eller sådan noget i den stil. Så hvis I derude, I synes, det lyder som en god idé, så må I rigtig gerne fortælle mig det nede i kommentarfeltet. Eller hvis I har nogle andre gode idéer til hvad for nogle videoer, som jeg og den her lille basse her, vi kan lave sammen, så kan I skrive det dernede i kommentarfeltet. Fordi så sørger vi simpelthen for at læse dem alle sammen senere. Men jeg tror, at den her basse her, han rigtig, rigtig gerne vil ind og ligge på sit tæppe og lige blive tør. Sådan så der, at han kan nyde, at der, at han er blevet ren. Så hvis I derude, I godt kunne lide den her video her, så husk lige at give den et kæmpe stort like. Hvis det var, I ikke kunne lide den, så husk at dislike den. Så længe kommentar, der er noget i kommentarfeltet, hvorfor der I disliker. Og sidst, men ikke mindst, husk at klikke abonnere her på YouTube-kanalen for at få en notifikation næste gang, at jeg lægger en video ud. Men med det sagt, så er ikke så meget at sige. Så, pøj, folkens.